Hej og velkommen til TP&AW FIFA Beast. I dag har vi en giveaway med Vidic til førstepladsen. Til andenpladsen har vi Storage. Til tredjepladsen har vi Remy. For at være med i giveawayen skal I 1. Like videoen, 2. Del videoen, 3. Abonner os, 4. Skriv et tal til mellem 1-300 i kommentar. Vi finder vinderen inde på random.org. Det var alt for den gang. Nej, vi husker lige at sige, at giveawayen slutter om en uge. Ses!